Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. God aften. Jeg hedder Pia Søltoft, og jeg er sognepræst i Marmor Christianskirke. Derudover har jeg også en Ph.D. i teologi og har beskæftiget mig med Søren Kierkegaards tanker inden for teologi og inden for filosofi, og gør det også inden for erhvervslivet. Så jeg kommer lidt bredt omkring en masse eksistentielle spørgsmål i min dagligdag på mange forskellige måder og i mange forskellige sammenhænge. Og det håber jeg, at der er nogen, der vil spørge lidt ind til. Der er en Silas, som spørger, hvem var Kierkegaard? Og man kan sige, at med det spørgsmål, så behøver der egentlig ikke rigtig være andre spørgere. Eller også så kan man sige, at det kan man faktisk slet ikke svare på. Søren Kierkegaard blev født i 1813, og han døde i 1855. Og hvem han egentlig var, altså det tror jeg faktisk ikke, at der er nogen, der ved, og jeg ved det heller ikke. Jeg ved en masse om, hvad han skrev, og bilder mig ind også, hvorfor han skrev det. Men man kan sige, at det, der var Kierkegaards interesse, det var tanken om, hvad et menneske er, og hvordan man bliver den, man rent faktisk er. Hvordan man tager ansvaret for sit eget liv, lever det, som man skal i respekt for andre mennesker. Og det var egentlig det, han forsøgte at gøre sine læsere opmærksom på, var den opgave, som var stillet et hvert menneske. Så hvem Kierkegaard var? Jamen, han var en, der ville opbygge sin samtid, prøve at forklare den, at det ikke var nok at bare løbe rundt og gøre ligesom alle de andre, sådan tage hovedet under armen og bevidstløst bare være ligesom man nu er flest. I stedet for prøvede han at anspore det enkelte menneske til at tage ansvaret for sit eget liv på sig, og også ansvaret for sit medmenneskes liv alvorligt. Selv tror jeg, at Kierkegaard var et klogt og en smule irriterende menneske. Vi har nogle forskellige erindringer skrevet ned omkring ham, og de fleste, som har været sammen med Kierkegaard, da han levede, og har skrevet erindringer ned om det, de fortæller, at han var sådan en person, som iagttog på sådan en rimelig indborende måde, forsøgte at finde ud af, ligesom, hvad der boede inden under det menneske, han talte med. Altså kom ind bag ved facaden og ind til at finde ud af, måske ikke så meget, hvem det konkrete enkelte menneske var, men at finde ud af nogle forskellige ting, der gælder alment for os alle. Sådan så han kunne skrive, som han gjorde, om hvad er angst, hvad er kærlighed, hvad er fortvivlelse, hvad er sorg osv. Det er nogle beskrivelser, som han kun kunne lave, fordi han i akt to, dem med hvem han snakkede, og dem han så på gaden, dem han i akt to, når han læste andres romaner eller filosofiske værker, eller i det hele taget, den måde han omgikkes det at være menneske på, det var egentlig som et iagttagende individ. Og det var sådan set helt med vilje, fordi han var ikke interesseret i, at man skulle tale så meget om, eller tænke så meget over, hvem han egentlig var. Så han er egentlig lidt ligegyldig. Altså, og det er jo en helt mærkelig måde at tænke på, som jeg tror er vores tid fremmed, og måske endda også Kierkegaards tid, at man spørger først, hvem var han? Og så gider man interessere sig for, hvad han skrev. Men i virkeligheden, så er det, han er interesseret i, det er, hvem hans læser er. Og det er også det, de skal interessere sig for, frem for at interessere sig for Kierkegaard. Der er sådan et citat, som jeg ikke kan citere fuldstændig korrekt, men det kommer fra det værk, der hedder Afsluttende Uvidenskabelig Efterskrift. Og der har Kierkegaard sådan en note i slutningen, som er ham selv, hvor han siger, at det, der er vigtigt, det er det, han skriver om det ureksistentielle, men det, der er uvigtigt, det er, hvorvidt han gik med hat og stok eller kasket. Altså, det er egentlig de sidste ting, altså, hvordan Kierkegaard så ud, hvem han egentlig var, der interesserede folk mere end det, han skrev. Og det synes jeg egentlig er en lille smule synd og skam. Så langt eller så kort kan man svare på det spørgsmål, og man kunne blive ved. Men lad os nu se, om der ikke er andre.
Dina spørger, hvad er dit råd til mig, som ønsker at finde kærligheden, men endnu ikke er lykkedes? altså, det lyder som om, at jeg er sådan en brevkasse, en kærlighedsbrevkasse. Og det er jeg altså ikke, men jeg har skrevet en bog om Kierkegaard og kærligheden. Og jeg har ikke noget råd egentlig på den måde, sådan et meget konkret råd, men jeg tror sådan set, at kærlighed ikke er noget, man skal lede efter. Jeg tror, at kærlighed er noget, der kommer til en, og så er det noget, man selv bringer med. Men det er ikke noget, man skal søge efter, for lige så snart man begynder på det, så bliver det en lille smule forkrampet eller en lille smule kunstigt. Så grundlæggende, så tror jeg egentlig, at Dina, at hun skal på ingen måde slå sig til tåls, men i stedet for at søge, så måske sætte sig lidt tilbage og se, hvad der sker inde i hende selv, og hvad der kommer til hende. Jeg tror egentlig ikke, man på den måde kan søge kærligheden og så finde. Og så er det altså ikke mit bord, kan man sige, så jeg kan ikke rigtig råde i den retning. Så spørger en Kenneth om et spørgsmål i en helt anden boldgade, om jeg selv er troende. Og ja, det er jeg. Altså, jeg er sognepræst, og det ville jeg ikke kunne være, hvis jeg ikke var troende. Så det er jeg. Men jeg har jo været inden for videnskaben, teologi i ganske mange år, som lektor i etik og religionsfilosofi. Og derfor så er jeg både troende, men også tvivlende i den forstand, at jeg sætter kritiske spørgsmål til teologien og til det religiøse og til kristendommen på en videnskabelig måde. Men hvis man skulle spørge om mit eget forhold til vor Herre, jamen så er jeg troende. Men altså, man kan sagtens være, tænker jeg, i begge lejre. Og tro uden tvivl, tro uden kritik, det bliver en form for fanatisme, som ikke er sund. Men grundlæggende så tror jeg, at tro for mig har at gøre med at hvile i tiltro til, at der er en magt, der bærer os oppe her i verden, og at den selv samme magt også er en magt, der er tilgivende. Så jeg er ikke bare troende på et eller andet sådan højt gespenst, men jeg er ganske enkelt kristen, og det vil sige, at det er en tro, som er på Fader, Søn og Helligånd. Så spørger Hans Erik, hvordan er ligestillingen i folkekirken? Er det svært at være kvindelig præst? Nej, altså det er det sådan set ikke. Man kan sige, at i folkekirken, nu har jeg ikke tallene fuldstændig præsent, men jeg vil tro, at der er ved at være paritet imellem kvindelige og mandlige præster. Hvis det egentlig ikke er sådan, at der efterhånden, det vil der i hvert fald blive inden for ganske få år, bliver flere kvindelige præster, end der er mandlige præster. Og det skyldes altså, at igennem et par år, så var der faktisk også overtal af kvindelige studerende på det teologiske fakultet. Lige nu tror jeg, at de ligger nogenlunde 50-50. Og nej, jeg synes ikke, at det er svært at være kvindelig præst, men jeg synes, at det er svært at få et spørgsmål om at være kvindelig præst, fordi at der bruger man ordet kvindelig som et eller andet prædikat, som det i virkeligheden ikke er. Jeg er godt klar over, hvorfor jeg bliver spurgt på den her måde. Men lige så længe, at vi bliver ved med at tale om kvindelige præster, eller kvindelige ledere, eller kvindelige lærere, eller kvindelige hvad som helst, så bliver kvindelige ved med at være noget særligt, som er en lille smule nedvurderet i forhold til det mandlige. Men jeg synes ikke, det er spor svært at være kvinde og samtidig at være præst. Og det er det nok ikke, fordi det ville heller ikke være svært at være mand og så samtidig være præst. Men måske spørger du om noget andet, eller måske er baggrunden for dit spørgsmål et andet. Nemlig, at der er nogle mænd visse steder i Danmark, eller der er nogle mandlige præster visse steder i Danmark, som ikke anerkender kvindelige præster. Det gælder ikke der, hvor jeg er præst, bestemt ikke. Jeg har to rigtig fine mandlige kollegaer. Det gælder nok et fortal af kirker, vil jeg sige, i Danmark. Men
Det synes jeg til gengæld må være umådeligt vanskeligt at leve med for de mandlige præster at have en sådan idiosynkrati, som ingen steder hører hjemme i den danske folkekirke. Så er der en Pernille, som spørger, hvordan jeg kan finde tid til både at være sognepræst og selvstændig. Og det er jo rigtigt, jeg er 25% sognepræst i Marmorkirken, og jeg er 50% sognepræst i Christianskirke. Det vil sige, at jeg har 25%, som er min egen tid. Og i den tid har jeg et lille firma, som hedder Coaching Kirkegård, hvor jeg anvender Kirkegårds tanker i erhvervslivet. Fortrinsvis i forhold til ledere, men også i forhold til medarbejdere, i forhold til coaching. Så min tid er sådan set delt sådan op, at jeg en uge om måneden er præst i Marmorkirken, 2 uger i Christianskirke, og en uge er jeg selvstændig erhvervsdrivende. Så spørger Hanne, om Kirkegårds tanker stadigvæk er nyskabende. Og ja, det synes jeg faktisk, de er, på sådan en særlig måde. Det er jo ikke sådan, at de er nyskabende på den måde, at han har opfundet noget nyt, en dyb tallerken i eksistentiel format, på ingen måde. Det nyskabende ved dem er sådan set, at de er tussegamle, at de siger noget, som altid på en eller anden måde holder vand. Altså, det vil sige, at den her iagttagende måde, han går til verden på, som jeg beskrev lidt tidligere, det er en måde, han benytter for at nå frem til noget grundlæggende om eksistensen. Og i den forstand, så er det, han siger på en eller anden måde, altid tilgængeligt i forhold til, hvordan vi lever vores liv. Og det er i sig selv nyskabende. Man kan sige, at det er jo ikke sådan, at han har kunne forudse noget som helst af vores moderne, eller postmoderne, eller senmoderne, eller hvad det er, man vil skrive det, måde at leve på. På anden måde end, at der er nogle grundlæggende eksistentielle problemstillinger, som altid har været de samme. Og det er dem, han sådan set beskriver. Og de beskrivelser og de forklaringer og de måder, han kendetegner de forskellige fænomener og problemer på, jamen de holder sådan set vand til enhver tid, så derfor kan de bruges i dag. Og når de bliver brugt i dag, jamen så får Kirkegaard ikke en anden mening, men så får man kastet et mere eviggyldigt lys over nogle problemer, som vi måske tænker er nogen, som vi er de første, som lever i forhold til. Det er bestemt ikke rigtigt. Altså Kirkegaard har blandt andet både talt om, hvordan meddelelsesmidlerne, altså måden vi meddeler på, kommer til at gå så hurtigt, at vi ikke kan følge med. Og det siger han altså i 1800-tallet, hvor vi i dag lever en tid, hvor det går så hurtigt, at ingen sådan set aner, hvor vi er henne om et års tid, når det gælder måden at meddele på elektronisk eller over nettet. Så i den forstand kan man sige, at også der har han, jo ikke fordi han på nogen måde kunne forudse internettet, men han har været med på, hvad det gør ved menneskeheden, at de kan blive i stand til at kommunikere over store afstande og på en anonymiseret måde, som vi jo faktisk har i dag. Så det er bare et lille eksempel, men på den måde så tænker jeg egentlig, at det er ikke så meget Kirkegaards tanker, der er nyskabende, men ved at bruge dem, og det kan man, fordi de er eviggyldige, ved at bruge dem ind i enhver tid, så ser man noget nyt i den tid, man lever i, eller man ser sin tid med nogle nye øjne. Man kan så at sige spejle sig i Kirkegaards tanker og få noget nyt med. Så spørger John, hvad min holdning er til islam. Og min holdning til islam er, at det er en religion, som lige så vel som mange andre religioner. Og i Danmark har vi religionsfrihed, så derfor er islam også en religion, som kan praktiseres i Danmark. Alle former for radikalisering, og det gælder selvfølgelig også inden for andre trosretninger end islam, de er jo ikke tilladte. Så i den forstand, så er min holdning, at som religion betragtet, jamen så har islam, lige så vel som jødedom og alle mulige andre religioner, en naturlig del i et multietnisk samfund, som det danske er ved at blive. Og så er der kommet en
sms, hvor at der er en, der spørger, hvad er en ironiker ifølge Kierkegaard? Og det er et rigtig fint spørgsmål. Altså, man kan sige, at den dagligdags betydning af ironi, sådan som vi bruger det, hvis vi taler om, at nu siger du nok noget ironisk, så er ironi at sige det modsatte af det, man mener. Hvor man for eksempel, hvis man er rigtig, rigtig ked af, at en er kommet for sent, siger til personen, ej, hvor er jeg glad for, at du kommer en time for sent. Ikke? Så er det sådan en modsat brug af det, man egentlig mener. Det er sådan en stil, en retorisk måde at benytte ironien på. Den ligger til grund også i det, Kierkegaard tænker om ironi, men grundlæggende, så er en ironiker for Kierkegaard et menneske, som evner at forholde sig til sig selv på afstand. Altså, om man så må sige, se sig selv udefra, fordi det er jo man for eksempel nødt til, hvis man skal sige det modsatte af det, man mener, så er man nødt til at have noget at reflektere over, hvad man egentlig mener. Og det er det, en ironiker kan, men samtidig kan en ironiker så også skjule sig for andre, fordi han eller hun har den her evne til at forholde sig til sig selv og måske sige det modsatte af det, personen mener, eller i hvert fald ikke er fuldstændig gennemsigtig over for sin modpart, så kan ironikeren holde sig selv lidt i suspenso eller sætte parentes om sig selv. Og man kan sige, at ironikeren på den måde står uden for livet, står en lille smule iagttagende, betragtende udenfor. I den forstand tror jeg også godt, at man kunne sige, at Kierkegaard selv var en form for ironiker. Man kan sige, at den største ironiker, vil Kierkegaard sige, fordi han har jo skrevet den første bog, som Kierkegaard skrev. Ja, det er ikke rigtigt. Den anden bog, den første bog, det var en anmeldelse af H.C. Andersens roman Kun en spillemand. Men den anden bog, som Kierkegaard udgiver, det er hans magisterafhandling om begrebet ironi, hvor han grundtesen er, hvad der er forskellen og hvad der er ligheder mellem Sokrates og Jesus. Og det, som Sokrates bliver portrætteret som, det er netop som en ironiker. Fordi det, Sokrates gør, det er, at han ved sin jordmor-metode, hans spørgemetode, så får han dem, han er i samtale med, til selv at føde sandheden, føde de svar, de har. Og han holder sig selv lidt tilbage. Han siger, at han ved ikke noget. Og jo mere han læser, jo mere han får at vide, jo mindre ved han. Og det er selvfølgelig en form for ironi, men det er en måde at benytte ironien på, som skal sætte det andet menneske fri til selv at komme frem til, hvad han eller hun så mener. Så en ironiker hos Kierkegaard, det er en person, som evner at se sig selv udefra, men dermed også at sætte sig selv lidt til side og få det andet menneske til selv at komme frem til, hvad han eller hun mener, eller hvem han eller hun er. Så er der kommet en sms, hvor der er en, der spørger, hvad Kierkegaard ville synes om vores tid. Og det er jo altid helt usædvanligt vanskeligt at spå om, hvad en afdød person ville synes om en tid, som ligger 200 år efter hans eller hendes tid. Så det kan jeg selvfølgelig ikke vide noget om. Men som jeg sagde tidligere, så tror jeg, at Kierkegaard langt hen ad vejen ikke ville være så frygtelig overrasket. Altså, fordi jeg tror, han har en tanke om, at tingene sådan set gentager sig. Og det er det, han synes er interessant. Han synes, det er interessant at få fat i, hvad det så er for nogle strukturer, hvad er det for et mønster, som gentager sig, hvad er det for dumheder, vi bliver ved med at gøre, hvad er det for kloge ting eller etiske ting, vi kunne gøre i stedet for. Så i den forstand, så tror jeg egentlig ikke, han ville blive så overrasket over vores tid. Altså man kan sige, der er en masse ting, som ikke fandtes på Kierkegaards tid, men som jeg alligevel synes, at han på sin vis foregriber. Jeg har allerede nævnt det her med meddelelsesmidlerne, hvor han siger, at den måde, vi meddeler på at bøde,
går simpelthen så hurtigt, siger han i 1846, og nu skriver vi 2018, altså hvor man kan sende en sms i løbet af et splitsekund og sidde og svare på den i fjernsynet. Det kan han selvfølgelig ikke vide noget om, men igen, der er selvfølgelig en vis anonymisering i. Jeg kan ikke se, hvem der spørger mig om noget overhovedet her, og jeg kan sidde og snakke med en hel masse lyttere, som jeg ikke aner, eller en hel masse seere, som jeg ikke aner, hvem er. Det giver nogle andre en anden, det giver kommunikationen et andet perspektiv, og der sker nogle andre ting, som både kan være gode, men også kan være mindre gode. En anden ting, som Kierkegaard ikke kunne vide noget om, men som jeg alligevel tror, han faktisk adresserer, uden at gøre det direkte selvfølgelig, det er diverse dating sites. Kierkegaard har skrevet en bog, der hedder Kærlighedens Gerninger, som grundlæggende handler om forskellen, ikke på vores umiddelbare kærlighedserfaring og den kristne kærlighed, men om forskellen på det, han kalder den digteriske kærlighed, som er en slags beskrivelse af den romantiske kærlighed og så den kristne kærlighed. Og når han beskriver digterens kærlighed, eller den digteriske opfattelse af kærligheden, så beskriver han det her med, at i stedet for, at kærlighed er noget, som kommer over en som en lidenskab, en fornemmelse eller en følelse, så gør digteren kærligheden til noget, man selvrådigt selv kan skabe. Han eller hun stiller en masse kriterier op for hvordan den eneste ene skal se ud, skal være, hvilke hårfarve, hvilke økonomiske situation, hvilke sociale lag osv. Altså det lyder jo næsten som om, at Kierkegaard beskriver en dating site. Og samtidig med, at han laver den her beskrivelse af digteren, så forklarer han også, hvorfor at det egentlig ikke er kærlighed, der kommer ud af det her. Hvorfor at det bliver et slags regnskabsforhold, hvor den ene giver noget, og så forventer at få det samme igen. Så i den forstand tror jeg sådan set ikke, at han ville være særlig overrasket over vores tid. Han ville sikkert anerkende en masse af de, kan man sige, teknologiske fremskridt, som der er sket siden Kierkegaards tid. Men jeg tror sådan set, den måde, vi mennesker agerer på, det vil ikke overraske mig så frygtelig meget. Så spørger Helle, hvad mener du om Bibelens forhistoriske kvindesyn, for eksempel, at kvinder skal tige i forsamlingen? Det sidste er et citat fra Romerbrevet og fra Paulus, det her med, at kvinder skal tige i forsamlingen. Og det er selvfølgelig sagt ind i et meget konkret tilfælde, og kan ikke bare bruges generelt. Men alle gode ting kan misbruges, og det her citat, det er selvfølgelig også blevet misbrugt af mænd op igennem tiden, til at sige til kvinder, at nu skulle de holde deres mund. Grundlæggende så kan man jo sige, og det har spørgeren helt ret i, at det kvindesyn, som er til stede i de bibelske skrifter, både i det gamle testamente, men også i det nye testamente, det er jo tidstypisk. Det er både af den måde, man så på kvinderne på dengang, at kvinderne var dem, der var derhjemme og sørgede for det huslige, og ikke havde noget at gøre, hverken på arbejdsmarkedet, men faktisk heller ikke havde særlig meget at gøre i alle de steder i samfundet, hvor man skulle have noget, hvor der var noget, man skulle have sagt. Der var kvinder ikke indbudt. Så det synes jeg selvfølgelig ikke om, hvis det skulle føres op til i dag, men der tænker jeg, at man må have nok distance til at kunne læse, hvad i de bibelske skrifter, som må tages som tidstypisk. Jeg synes på ingen måde, at man kan adoptere det kvindesyn, som ligger i Bibelen, og gøre det gældende i dag. Og det tror jeg gudskelov heller ikke, at der er så særlig mange, der gør. Og så spørger Christian, hvad Kierkegaard vil sige til vore dages brug af de sociale medier. Altså det er et meget godt spørgsmål, som også ligger lidt i forlængelse af det, jeg sagde lidt tidligere, med at jeg tror egentlig ikke, Kierkegaard er så overrasket over, allerede på Kierkegaards tid, så har han ude med riven efter journalisterne, som han synes er noget af det værste, man overhovedet kan komme i nærheden af, fordi at den måde, de formidler på, er hurtig, ofte kan komme til at forvrænge de nyheder, de formidler. Og det er klart, at det gælder jo endnu større grad på de sociale medier. Så
på den sådan seriøse side, eller kan man sige, der vil han nok advare imod det uetiske, der kan være i det, som man kan skjule sig, som man jo kan på de sociale medier. Det er den ene del af det. Det andet vil være, at jeg tror også, at Kierkegaard vil sige, at dem, der rigtig bruger de sociale medier, det er æstetikerne og spidsborgerne. Æstetikerne forstået på den måde, at det er dem, som vil, som vil vise sig frem, som altså Insta er det største æstetiske medie overhovedet, hvor man simpelthen nøjes med at lægge billeder op og vise sig fra eller vise sig eller sin mad eller noget andet fra dets bedste side overhovedet. Og hvis det ikke ser godt nok ud, jamen, så er der heldigvis et filter, så man kan få det til at se endnu bedre ud. Spidsborgerne er også konstant på de sociale medier, fordi en spidsborger er karakteriseret ved, at han eller hun udelukkende vil være som alle de andre. Og det er jo det, der kendetegner de sociale medier. Altså, antallet af likes er omvendt proportionalt med, at det er det, der er det mest likeable på nettet for tiden. Så i den forstand, så tror jeg egentlig ikke, at Kierkegaard han ville være særlig overrasket igen. Han ville egentlig sige, at jamen, hvad sagde jeg? Altså, spidsborgerne, æstetikerne, de lever i bedste velgående. Det er dem, der slår billeder op på Insta, og det er dem, der jagter likes på Facebook og Twitter og i det hele taget er på de sociale medier. Så jeg tror egentlig heller ikke her, at han ville blive særlig overrasket. Og når det så er sagt, så tror jeg, at Kierkegaard ville være eminent til at bruge de sociale medier. Fordi man kan sige, at den rigtige måde at bruge de sociale medier på, det er jo at have korte og klare budskaber, i hvert fald sådan nogle medier som Facebook og Twitter. Og der er Kierkegaard jo eminent til de her one-liners, som ikke bare klinger godt, men som faktisk også har den her lille eksistentielle brød nede under sig, så de har et langt liv. Så på den måde ville han være suveræn, tænker jeg, hvis han havde haft adgang til de sociale medier i 1800-tallet. Mm-hmm. Så spørger Christian, om narcissisme er et begreb, som Kierkegaard bruger. Altså, han bruger det ikke på den måde, vi bruger det i dag og taler om narcissister eller narcissisme som en sygdom. Men han taler jo om Narcissus, altså om den græske myte om Narcissus. Og på den måde taler han om narcissister som, uden at bruge udtrykket sådan, men så taler han om, at man ligesom Narcissus er navlebeskuende. At der er en tendens til, at vi frem for at kigge ud i verden og ser på, hvordan andre mennesker ser på os eller har det, så vender vi hovedet nedad mod vores egen navle, og så sidder vi og kigger på os selv. Så selvom han ikke bruger narcissisme på samme måde, som vi gør det i dag, så udmaler han faktisk, hvordan at der er en tendens til selvoptagethed og selvrådighed i os, som det er ganske vanskeligt at komme til livs. Men han taler ikke om det. Altså i dag så bruger vi det ofte som en, ikke en diagnose i klinisk forstand, men dog alligevel et prædikat, vi sætter på nogle få. Det kan være narcissister, eller de kan være psykopater. Sådan bruger Kierkegaard det ikke. Faktisk så tror jeg, at han vil sige, at det er ikke noget, der gælder de få, men det gælder os alle. At vi sådan set alle sammen er narcissister. I den forstand, at vi egentlig langt hellere ser på os selv, end vi ser os omkring og ser på andre mennesker og spørger, hvad vi kan gøre for dem. Så spørger vi langt hellere, hvad mangler jeg? Hvad savner jeg? Altså, vi er på den måde indkroget i os selv, som Luther ville sige, eller lukket om os selv. Han henviser faktisk til nogle munke, omalfysitterne, som levede i den græske ørken, og som hvis yndlingsbeskæftigelse, når de mediterede som munke, netop var det her med at falde i svime over deres egen navle, og så sidde der i ganske lang tid. Og langt hen ad vejen er det jo, vil han sige, at det er sådan set det, den beskæftigelse, de fleste mennesker egentlig går mest op i.
Så spørger Bo, om man som teolog forsker hovedsageligt i kristendommen, eller også i andre religioner. Hvis man læser teologi på universitetet, så er kristendommen den hovedreligion, kan man sige, som man studerer. Man studerer også jødedom som forudsætningen for kristendom, men man kan også have valgfag, for eksempel i islam eller i andre religioner. Så teologi er primært et studie i kristendommen og dens de religioner, der ligger op til den, men man kan som valgfag også vælge at studere andre religioner. Hvis man ønsker at have lige meget af alle religioner, så er det religionshistorie, religionssociologi eller andre former for religion, man skal læse. Men grundlæggende er teologi et studie, der er centreret omkring kristendom, hvor man kan have velfærd. Og det skyldes selvfølgelig, at teologi er forudsætningen for, altså at have læst teologi og blive kantheol, er forudsætningen for, at man kan blive præst i den danske folkekirke. Og derfor har kristendommen det største ord at skulle have sagt i den teologiske uddannelse. Så spørger Finn, hvordan ser du i det daglige flugten fra folkekirken, som man hører så meget om? Altså nu er jeg jo i nogle store bykirker, som egentlig er ret så velbesøgte, både af sognemenigheden, som bor omkring Frederikskirke, Marmorkirken og omkring Christianskirke, men også folk, som kommer andre steder fra og søger hen til de her kirker. Så på den måde så oplever jeg ikke til daglig eller om søndagen eller ellers, at der er nogen kirkeflugt. Dog kan man sige, at der kommer et par udmeldelser af folkekirken hen ad vejen. Det er faktisk ikke så tit nu. Et par måneder, tror jeg, det er. Men der kommer også indmeldelser. Så på den måde så ser jeg ikke der, hvor jeg er, nogen flugt overhovedet fra kirken. Jeg synes faktisk, at jeg vil sige, at jeg ser det omvendte. Forstået på den måde, at jeg synes, der kommer flere og flere i kirke. Dermed ved jeg jo ikke, om de er medlem af folkekirken, og det er også totalt aldeles lige meget. Man skal jo ikke vise en billet i døren til kirken. Men jeg synes, at jeg fornemmer, og nu taler jeg igen som en, der er i indre by. Jeg synes jeg fornemmer en større lydhørhed over for det budskab, som kirken formidler. Og hvor folk egentlig kommer ind i kirkerummet, ikke fordi de nødvendigvis betragter sig selv som kristne, og heller ikke fordi de nødvendigvis er medlem af kirken, men fordi de faktisk er interesseret i at høre, hvad der foregår. Det kan enten være, fordi de synes, at det kunne være, eller det er spændende at høre en prædiken, men det kan også være, fordi der er en ro i rummet. Der er en ritualisering, som foregår i det kirkelige rum, som er som giver en form for fred i sjælen, at man kan sidde et sted, hvor man sådan set ikke skal præstere noget som helst, men hvor man faktisk får det hele givet. Men altså igen, jeg taler ud fra den lille del af Danmark, som jeg har en konkret erfaring med, så jeg siger ikke, at det er sådan overalt. Så er der en sms, som spørger, hvad min holdning er til ateisme. Det er jo et meget godt spørgsmål, men også lidt sjovt, altså fordi holdning til. Altså personligt, så synes jeg jo, det er noget pjat. Altså, sådan må det jo nødvendigvis være. Når jeg nu, som jeg svarede tidligere, er kristen, så må jeg naturligvis synes, at ateisme er noget fjolleri. Men hvis jeg nu skal se videnskabeligt på det, så tænker jeg egentlig, at ateisme er en meget vanskelig måde at forholde sig til verden på. Fordi man skal næsten, tror jeg, øve vold på sig selv for ikke at tro på et eller andet. Altså det bliver næsten sådan en kamp, som jeg også synes, man kan høre, når man hører ateister forklare, hvorfor de er ateister, at det er næsten en kamp med sig selv, for ikke at komme til at sige, at de tror på et eller andet. Når jeg siger det, så er det fordi, jeg tænker simpelthen, at grundlæggende så er vi som mennesker skabt med en trang til at spørge efter mening og sammenhæng. Og også en trang til, at der er en mening og sammenhæng. Og derfor har vi behov for at tro.
ikke bare på et eller andet, men på noget, der giver mening og sammenhæng. Og jeg opfatter egentlig de forskellige religioner som forskellige måder at svare på det spørgsmål, som mennesker altid har stillet på. Kristendommen er et svar, og fra min stol, om man så må sige, ikke overraskende, synes jeg, det er det bedste svar. Men jeg opfatter egentlig ateister som nogen, som også har spørgsmålet, men som simpelthen ikke vil stille det. Altså som også har den her trang til et svar, men som med djævelens vold og magt forsøger at lade være med at stille det. Så derfor tænker jeg egentlig, at det må være den sværeste position overhovedet at befinde sig i. Fordi ateisme er jo også en form for tro. Altså det er en form for tro i den forstand, at der jo ikke er nogen, der kan bevise, at Gud eksisterer. Naturligvis ikke. Men der er heller ikke nogen, der kan bevise, at han ikke eksisterer. Altså, så man har det sådan set lige vanskeligt i begge grave. Men det, man mangler som ateist, jamen det er sådan set noget at læne sit hoved op af. Og det synes jeg egentlig godt, man ofte kan fornemme, når man hører de her debatter med ateister, at det næsten er at øve vold på sig selv og skulle formulere, hvorfor og hvordan man ikke tror på noget. Ja. Så spørger Camilla, nu er du undervist som lektor, hvordan har de studerende ændret sig gennem tiden? Jamen, det er også et meget sjovt spørgsmål. Jeg synes måske ikke, de har ændret sig radikalt og dog. Altså, da jeg begyndte at læse, og det er rigtig mange år siden, jeg begyndte at læse i 83, og der var der rigtig mange af mine medstuderende, som var enten præstedøtre eller præstesønner. Altså, som derfor kendte til ikke bare teologi og kristendom, men som simpelthen kendte til, hvad det ville sige at være præst, kom fra præstehjem. Den resterende halvdel, eller i hvert fald rigtig mange af dem, kendte også noget til kristendom. Og en ganske lille gruppe, hvorunder jeg hørte, var fuldstændig aldeles kirkefremmede, kom fra et hjem, som var ikke bare uden klaver, men uden noget som helst forhold til kirken. Men vi var i et stort fortal, da jeg begyndte at læse. Og der vil sige, der har bøtten vendt. Altså, der er rigtig mange, som starter med at læse teologi, som ikke aner, hvad kristendom er. Ikke at jeg synes, det gør noget, men det har selvfølgelig betydet, at man har måttet lave uddannelsen om. Man har simpelthen fået et fag, det er ikke kommet her nu, men det har man haft de sidste, jeg ved ikke, 10-15 år, et fag, der hedder kristendomskundskab, eller bibelkundskab, hedder det, undskyld, bibelkundskab, fordi man simpelthen ikke kan forudsætte, at dem, som bliver optaget, de, der bliver optaget på teologi, ved, hvad der står i Bibelen. Så det må man ligesom pøse på før. Det var en almen viden tidligere. Og det er selvfølgelig, det har noget at gøre med mange ting, men det har blandt andet noget at gøre med, at kristendomskundskab ikke længere er et fag i folkeskolen, hvad jeg synes er en stor skam. Ikke fordi, at der skal forkyndes i folkeskolen, det har der ikke skulle i mange, mange år. Kristendomskundskab er netop et kundskabsgivende fag, det er ikke et forkyndende fag. Men efterhånden, som det er blevet fuldstændig marginaliseret, og man har så få timer, hvis man overhovedet har det, de steder, hvor det bliver praktiseret, jamen så falder hele den almene viden om, hvad kristendom er bort. Og det er en stor skam, ikke bare fordi, at jeg taler som folkekirkepræst, men simpelthen fordi, at kristendommen udgør en eksistentiel del af hele det grundlag, det er at være menneske i Vesten på. Altså så at lade være med at vide noget om kristendom er sådan set at misse out på en frygtelig masse ting, som man stadigvæk går og tror er sådan, men man ved ikke, hvor de kommer fra. Så i den forstand, så har det ændret sig, ja, generelt har det ændret sig meget, fordi man simpelthen ikke kan forudsætte, at de studerende i udgangspunktet ved, hvad kristendom er. Det kan både være godt og skidt, altså skidt, som jeg siger, fordi man bliver nødt til at bruge noget tid på nogle sådan helt basale og grundlæggende kundskaber omkring Bibelen og kristendom, men godt fordi, at man ikke er forudindtaget, når man begynder at læse. Man kommer ikke fra en speciel teologisk tradition, da man slet ikke har nogen teologisk tradition. Og det kan faktisk være ganske udmærket. Det kan der komme nogle rigtig gode dialoger, nogle rigtig fine, kritiske spørgsmål. Kritiske i betydning, altså spørgsmål, der stilles ud fra et åbent sind, og som ikke har en forudfattet holdning. Så det har ændret sig meget, både til det værre og til det bedre. Så
spørger Birgitte, om Danmark er et kristent land. Altså, det kommer jo an på, hvordan man ser på det. Vi har en folkekirke, som understøttes af staten. Det er simpelthen en grundlovssikret rettighed. Og vores kongehus skal være ikke bare kristen, men skal tilhøre den protestantiske kirke. I hvert fald vores dronning, eller i givet fald vores konge, skal gøre det. Så i den forstand er Danmark et kristent land. Vi er også et kristent land i den forstand, at vores kirke understøttes økonomisk af staten. Og vi er et kristent land i den forstand, at over 50% af befolkningen, mange, mange flere, tilhører den danske folkekirke. Selvom de ikke nødvendigvis bruger den hver søndag, så hører de til hver deres medlemskab, hver deres dåb. Så i den forstand er vi også et kristent land. Hvis man så spørger, om det er om alle danskere ville sige, at de er kristne, nej, så er svaret selvfølgelig, nej. Men alligevel vil jeg nok mene, at langt hen ad vejen er det de kristne værdier, som tegner vores samfund, hvad end vi kalder det eller ej. Så nu har jeg sådan selv frem og tilbage og sådan, jo, jeg tror egentlig, jeg vil sige, at overordnet set, så er Danmark et kristent land. Så spørger Anton, hvorfor er Kierkegaards viden vigtig? At det er jo ikke Kierkegaards viden som sådan, der er vigtig, men som jeg sagde lidt tidligere, at Kierkegaard har en evne til at beskrive nogle eviggyldige strukturer ved det at være menneske, og ved en række fænomener, som knytter sig til det at være menneske i verden. Så man kan sige, at Kierkegaards eksistentielle indfaldsvinkel til en lang række spørgsmål, som vi bliver ved med at stille, er vigtig viden, fordi han som en klassiker, og en klassiker, jamen, det der kendetegner en klassiker, det er jo, at et klassisk værk netop evner at få noget eviggyldigt frem. Så på den måde, så frem for at have hurtige svar og hurtige løsninger, som kun gælder en dag eller et år eller et år ti af gangen, så evner Kierkegaard, har Kierkegaard faktisk formået at tænke på en måde, så han er kommet frem til nogle beskrivelser af for eksempel, hvad det vil sige at elske, eller hvad det vil sige at sørge, eller hvad det vil sige at fortvivle, som holder vand på tværs af tiden, og som man kan blive klogere af. Altså hvis jeg kan give et par eksempler, så det her med at sørge. Altså Kierkegaard har jo ikke sagt noget nyt i den forstand, at det er noget, han har fundet på om det at sørge. Men det, han gør opmærksom på, det er, at sorgens bagside er glæden. Altså at jo dybere sorgen er, det skyldes, jo større har glæden været. Altså det vil sige, at hvis man mister en elsket, jamen så er sorgen dybere og mere længerevarende, end hvis man mister en, man ikke kendte så godt. Det turde være banalt, men alligevel kan det have en opbyggelighed at gøre sig det klart. Fordi så bliver sorgen ikke en sygdom, der rammer de få, men en helt naturlig følge af, at man har mistet noget, som var værdifuldt. Det gælder også Kierkegaards beskrivelse af fortvivlelse. Fortvivlelse er måske ikke et ord, vi bruger så meget i dag, eller også så bruger vi det sådan i flæng, men Kierkegaard har forsøgt at beskrive meget grundigt og grundlæggende, at fortvivlelse, den grundlæggende fortvivlelse, det er det, at man ikke vil være sig selv. Når man for eksempel, hvis man mister en, altså det kan godt være, at man sørger, hvis man mister et barn, så sørger man, men man fortvivler, når man ikke længere vil være sig selv som den, der har mistet dette barn. Altså, så fortvivlelse er egentlig at opgive troen på, at man kan være sig selv, når man for eksempel har mistet det ene eller det andet. Eller fortvivlelse er opgivelse af enhver form for håb, hvor man simpelthen står tilbage med et selv, man ikke vil være ved,
fordi man har mistet et barn, eller en formue, eller et hus, eller et job, eller et eller andet andet. Så han beskriver meget fint fortvivlelsen som en form for selvopgivelse, en form for ikke at ville have med sig selv at gøre, på en måde, som vi kunne lære en masse af i dag. Så på den måde er Kierkegaards tanker ikke vigtige, fordi de er Kierkegaards. De er vigtige, fordi Kierkegaard evnede at beskrive noget almen menneskeligt, noget grundlæggende, noget strukturelt, der gentager sig i eksistensen, som vi til enhver tid kan lære noget om os selv af. Og det sidste spørgsmål, det kommer fra Jesper, som siger, hvor meget følger du selv Bibelen, er du for eksempel skilt? Altså, det er et rigtig fint spørgsmål, fordi man kan ikke følge Bibelen. Altså, Bibelen er jo ikke for en protestantisk kristen en lovbog, der taler om, hvad man må og hvad man ikke må. Så det, som Jesus jo gør i det nye testamente, det er sådan set, at han siger, at den vigtigste lov, eller det vigtigste bud i loven, det er, at man skal elske Herren sin Gud af hele sit hjerte og hele sin sjæl, og sin næste som sig selv. Det er det, vi kalder det dobbelte kærlighedsbud. Det bud skal enhver, der er kristen, forsøge at efterleve så godt, som han eller hun kan. Men der er ikke tale om en lang række bud, som man skal efterleve på den ene eller på den anden måde. Altså, det er en helt misforstået opfattelse af, hvordan kristendommen er. Man kan sige, at kristendommen er jo netop ikke en lovreligion. Tanken er jo for Jesus netop, at loven bliver sat ud af funktion, at han sådan set har opfyldt den, taget den på sig, så det bud, der nu gælder, er det dobbelte kærlighedsbud. Og når så der spørges, om jeg for eksempel er skilt, så er jeg bestemt det, og det anser jeg på ingen måde for at være imod noget, som kristendommen står for. Igen, altså, Bibelen er ikke en lovbog, som sætter regler for, hvad man må og hvad man ikke må. Bibelen er et evangelium, og evangelium, det er græsk, det betyder det glade budskab. Og det glade budskab, det er jo ikke sådan et halleluja-glade budskab, at nu må man gøre hvad som helst. Men det glade budskab er, at tilgivelsen ikke ligger i opfyldelsen af en række love, men tilgivelsen er noget, vi ganske enkelt har fået skænket helt og aldeles gratis. Så i den forstand, så lever jeg ikke efter Bibelen, men jeg lever på Bibelen. Jeg lever på den tilgivelse, som man allerede har fået. Jamen, jeg vil sige tak for alle de mange spørgsmål, som er gået i mange forskellige retninger. Tak fordi I lyttede og så med, og tak fordi at I sådan set lavede det her program. Tak for i aften.